Rudi, så blev det til endnu en 3-3'er, hvis du kan snakke lidt om første halvleg. Ja, men det første halve time var forrygende. Vi overholdt vores koncept og overraskede B8 med vores høje pres. Og jeg vil sige, at da vi kom foran 2-0, det var forrygende fodbold og rigtig flotte mål. Så der leverer holdet virkelig på højt niveau. Og anden halvleg, hvordan så du den? Ja, men der må jeg sige, at nu glæder vi os rigtig meget over sejren i dag, og vi havde en mission, det var at komme efter 3 point. Så alt er jo rigtig fint i dag, men jeg vil også sige, at jeg er skuffet over, at spillerne ikke kunne præstere bedre i anden halvleg. Jeg synes ikke, vi er gode nok med bold, og jeg synes, de tager nogle forkerte beslutninger. Så der er noget at arbejde med på lørdag, og for at vi kan udvikle os, så tager jeg fat ind på lørdag, fordi jeg var ikke tilfreds. Nu bliver det en topkamp på mandag. Hvad bliver det for en kamp mod Varte? Jamen, det bliver en meget fysisk kamp med mange dueller. Jeg tror, at dem, som er close, de går derfra med et godt resultat, og lige nu er jeg meget, meget fortrøstningsfuld. Vi har scoret mange mål, og vi kommer frem til mange chancer, så jeg er meget fortrøstningsfuld med den trup, vi har lige nu. Der var en del flere tilskuere på stadion i dag. Hvordan oplevede I kulissen? Ja, men det var så fedt at være her. Der skal bare så lidt til, før det sker. Altså, fangruppen havde jo med konfetti og god, rigtig god stemning. Og jeg må også bare sige, at det løftede spillerne. Jeg tror, det var det, der var med til, at vi afgjorde kampen efter en halv time. Tak.